til League of Minecraft. League. Men, okay. Okay, det er godt. Det var fint. Fint, ja. Nu gider vi ikke prøve igen. Nej. Lad os bare spille færdigt så. Det synes jeg er meget bedre idé. Ja, ja. Jamen, her kommer en skin. Ikke her. De nye Snowdown-baner 2v2. Ja. Det går. Hvad er der mere at sige? Nå jo. Sponsoreret af Master Pigman. Ja, det er rigtigt. Det er vores sponsor. Han er ikke så pæn, men han findes der. Nå. Jeg vil sige, er vi en engelsk eller dansk kanal, Chris? Altså, vi taler dansk lige nu. Nå, ja, sådan noget. Men ja. Så i dag vil du altid tage mig op en, hva'? det er din tur. Lille lort. Okay. Nå, men lad os da bare spille os. Okay, info. Han er en ged, der kan finde ud af at spille. Lol. Jeg vil ikke gå ud af min spore. Jeg synes, jeg er så pænt over. Nu kommer du kraftet med hernede, eller kommer. Vi har begge to vinger, altså. Jeg er englænder, og du er sådan den der onde ting der. Ja, bad boy. Du er sådan en bad boy. Ja. Og så er jeg den der siger, nej, du må ikke gøre det. Du må ikke. Det er din skamfulde ting. Jeg tror, jeg skal stå dig. Det burde nok at tage det her normale engelsk ind på, Sjappe. Ja. Nej, jeg vil hellere have det her på. Dø, bitch. Altså nej, jeg mente, altså jeg skulle nok hellere have taget det andet skin på til ham, fordi det ser lidt mere engelagtigt ud. Det har du ikke, har du? Det er for det normale. Det skin har du da ikke. Men jeg kan bare gå ind og købe det. Og det må du gerne. Ja, hvis jeg gider til kun noget og fat i det her lortekort, skrive min kode ind, og så, ja. Kan vi ikke lige vente til level 2 med at gøre jump? Lad mig lige tænke. Den siger nej, og nu siger I mig ja. Ej, Christoffer. Det var virkelig nederen, hvis det var sådan her gældt i, og man skulle bare være 5, og man skulle have 2 kills. Og så var der en, der blev sur på sit team, og bare blev ved med at rende ind i det andet tøj. Nu kunne han få sin vilje uanset hvad. Ja. Vent til level 2. Nu er de allerede level 2, fordi vi ikke har nogen farmer i en fuck. De har sgu da heller ikke nogen farmer. De har sgu da civir. Nå, men lige, der står 0-0. Så nu går vi. Go civir. Gå over Svir. Nej, go fiddle. Nu her, vi giver aldrig op. Ligesom vores motto. Okay, nu giver vi så op. Hun går ind for dig, går ind for dig. Fint, du mister bare de passiv. Det er lige meget. Og fuck, jeg skal altså lige have den her over. Jeg skal have den. Så kan jeg heale dig. Kom her, bitch. Jeg vil ikke have noget af din godhed på mig, Chris. Du er alt for god. Bare lad dem komme ud, altså. Jeg overvejer lidt. Jeg tror, det lægger en lille smule forserende. Min FPS er kun på 30. Fordi jeg har virkelig mange programmer åbne lige nu. Du vil ikke bare gå ud og lukke dem. Ikke lige nu. Først efter LoL'game. Jeg går aldrig ud i LoL'game. Hvis vi nøkkes vi op nu, så er vi vundet. Eller fiddle. Men lad dem lige komme lidt op til tower. Men vi skal vinde ind deroppe på 4 minutter.
Så det kan vi ikke. Okay, så skal du gå nu. Sådan der, så er vi vundet. Nej, så tabte vi, Chris. Det er ikke sådan, man vinder. I vel? Jeg lægger helvede til. Min FPS